at jeg har fået de sådan mentale, man kan ikke sige, men det mentale knæk, jeg fik, har også gjort, at jeg har lært mig selv meget bedre at kende, og mine grænser meget bedre at kende. Jeg ved ligesom, hvad jeg vil finde mig i, og hvad jeg ikke vil finde mig i. Velkommen til Kvartibolt Indersiden. I dag skal vi møde et af de allerstørste talenter på vores kvindehold, nemlig dig, Emma Brandt. Velkommen til. Mange tak. Nå, Emma, nu er det din tur til at gæste Indersiden, og vi har glædet os til at sidde her på Nusa Café og lære dig bedre at kende. Og for at varme vores gæster lidt op, og nu ved jeg jo, at du ikke er garvet i interviewverdenen, så har vi lige lavet 11 hurtige. Er du frisk? Yes. Så kører vi. Perfekt. TikTok eller Instagram? Instagram, tror jeg, ja. Morgenmenneske eller natteravn? Den er svær. Jeg synes lige her vinterperioden, der synes jeg, det har været svært at stoppe, for det må blive natteravn. Natteravn. Ja. Okay, det kan også være, det var begge dele. Ja, bare. Ja. Blanding, kan man sige. Ja. Sushi eller pizza? Sushi. Ja. Musik i høretelefoner eller højtaler? Jeg kan godt lide det i højtalerne i en kamp. Det er fedt, ja. Reality-tv eller film? Film. Studenterhue eller fodboldstøvler? Fodboldstøvler. Ja. Vi klipper lige lidt fra, så får din lærer en anden udgave. Ja, klart. Fordi det næste spørgsmål, der er lige så ondt, fordi jeg siger bedste og værste fag i skolen. Jeg er nok bedste. Der må det være noget engelsk samfundsfag. Værste. Det er naturfaglige. Fysik, kemi, det er ikke lige. Jeg er på dit hold fuldstændig. Hjemmeaftener eller fester? Hjemmeaftener. Det kom ret hurtigt. Ja. Ja. Favoritspiller i hele verden? Jeg har jo mange sådan forskellige, både mandlige og kvindelige. Hvis jeg skal sige en kvindelig, så har jeg jo spillet sammen med Cornelia Kramer, en som spiller i Leverkusen nu, og så er der også en, der hedder Madeline Bocconi, som jeg også har spillet lidt sammen med, som begge to er virkelig dygtige kantspillere. Og så mandlige, der vil jeg sige. Nu vil jeg faktisk sige, Andreas Skovrulsen kigger jeg meget på. Han er jo højre kant, venstrebenet. Og Darami er der jo selvfølgelig også, som også er kant. Så det er sådan lidt dem, jeg sådan bliver inspireret af at kigge på i hvert fald. Og hvad med, hvis vi så kigger på favoritklub? Manchester United. Ja, og så har jeg jo... Jeg har jo også FCK, selvfølgelig. Mig og min søsters kæreste, vi har altid været inde og se fodboldkamp sammen. Så det var lidt fedt, da FCK mødte United, forestiller jeg mig her. Det var meget sjovt, ja. Det var meget sjovt. Hvem holdt du med? Det synes jeg faktisk var svært, men den, jeg tror, det var United, fordi det er lige siden barnsben, så jeg går rundt med en United-trøje. Og så Højlund med det at lave to kasser og så videre. Ja, det var vildt. Det var vildt. Ja. Den sidste af de 11 her, det er, hvis du nu skulle være en af dine holdkammerater i en dag, hvem skulle du så være, og hvorfor? Den er svær. Ja, den er svær. Tag en af de gamle, skal man... Er det en af de unge, eller hvordan? Ja. Det ved jeg faktisk ikke. Ja, på en eller anden måde, jeg har lyst til at sige Skovbo, men det er bare fordi, jeg synes, hun er bare sjov. Jeg gad godt se, hvordan hendes hverdag ser ud, ikke? Og være inde i hovedet på hende en hel dag? Jamen, nu har hun jo fået noget arbejde og lidt og sådan noget. Det er jo meget sjovt at høre om. Er i gang med noget kørekort og sådan noget. Det synes jeg er meget sjovt. Det er meget sjovt. Så det vi tror går jeg, med Ida Skovbo, men ikke hendes plads på banen. Den overtager nej, du ikke. Nej, jeg skal lige det der forsvarsmæssigt. Det er ikke lige min spidskompetence. Ja nok. Emma, til den mere seriøse del, hvor kommer din interesse for fodbold fra? Familien. Vi er en kæmpe fodboldfamilie. Min far, han er fodboldtræner, og min søster spiller fodbold, alle spiller fodbold i familien. Og så tror jeg egentlig, det var sådan, nu skal jeg finde en sport, og så startede jeg i min barndomsklub, og så fandt jeg bare glæden ved det, fordi jeg elsker det fællesskab, der er ved det. Hvor startede du henne? Jeg startede i Nykøbing IF. Nykøbing IF? Yes. Okay, fair nok. Men hvornår begyndte du egentlig at spille fodbold? Jeg startede, da jeg var 6,5. Spillede med nogle piger der, som var lidt ældre end mig, sammen med min barndomsveninde. Og så spillede vi lidt fodbold, og det var bare sjovt. Så, ja. Og hvad, hvis du nu sådan tænker tilbage, hvad er sådan det første minde, du kan huske omkring fodbold? Jeg tror bare, det jeg sådan tænker på, det er bare løb på græsset dernede med gode venner. Og så bare have det sjovt. Mange gode grin og vildt gode venskaber. Så det sociale var det, der drev dig i starten i forhold til at gå i gang med at spille? Det vil jeg sige, ja. Ja.
Du får debut for HB Køge, Kvindeligaen, som 15-årig. Rimelig vildt, og var på U-landsholdet som 16-årig. Det er sgu vildt i sådan en ung alder. Sådan, hvor kommer de der ambitioner fra? Jamen, det var jo egentlig ikke... Altså, jeg har altid haft drøm om at spille noget, at spille højt niveau, men det var egentlig efter, at jeg stoppede i noget, der hedder Tuse. Og der skulle jeg ligesom finde ud af, sådan, skal det være seriøst, eller skal det bare være hygge? Og der var jeg sådan, ved du hvad, nu giver vi det et skud, så ser vi, hvad der kan ske ved det. Og så tror jeg bare, det med at bare sådan spille et sted, så tror jeg også, ambitionerne kommer. Det er også det, der er sket her i NFCK. Så på en eller anden måde er du vokset med ambitionerne de steder, du har været bare, eller hvordan? Ja, når glæden er der, og når det hele er på plads, så er det også der, hvor ambitionerne ligesom kommer, synes jeg. Nu var du inde på det her før med, at tolker jeg lige og siger, at du var fra en fodboldtosset familie. Hvor meget betyder din familie for den her fodboldkarriere, du har gang i? Den betyder meget. Jeg vil slet ikke kunne få det til at hænge sammen, hvis jeg ikke havde min familie. Det er jo kørsel, det er det hele. Det hele familien, der er ude at se fodbold hver weekend. Så den betyder altså en kæmpe del, og mig og min far eksempelvis, også min mor, vi snakker over fodbold hele tiden. Det er hele tiden, vi ser og snakker om fodbold, så ja. Så når man sidder hjemme omkring middagsbordet hos dig, så er der ikke særlig mange andre emner. Ej. Og så man får måske endda lov at sidde foran fjernsynet en gang. Fjernsynet, det er i hvert fald til med noget fodbold næsten hver gang, ikke? Og så sidder vi og snakker om fodbold også. Det er det eneste samtale, jeg går på. Så. Fair nok. Du var også inde på, at du har en søster, Signe. Hvilket forhold har I til hinanden? Det er min allerbedste veninde, kan man sige. Hun er mega vigtig for mig. God til også sådan, det var faktisk også hende, der hjalp mig med at få mig tilbage til fodbolden, fordi at jeg jo stoppede i Køge. Og var god til at hive mig med til træning, selvom det var ikke højt niveau, men det med at være sammen med min søster, og så bare have det hyggelige sammen, det var mega fedt. Og det er mega fedt også at have hende nu, selvom det... Bruger man hende? Altså, jeg tænker, hvordan bruger du hende? Er det mest bare fodbold, eller er det også sådan alle de ting, der er rundt om fodbold, hvis man er frustreret og sådan nogle ting? Jeg tror, det er mange af de ting rundt om, og så synes jeg jo, det er jo ikke, fordi jeg ser min søster særlig meget. Fordi vi har begge to så pakket skemaer. Men det med bare at være sammen, det vi kan, og så bare grine og have det sjovt, det er der, hvor jeg kan grine allermest. Det er, når jeg er sammen med min søster. Signe, hun har i hvert fald noget, hun gerne vil sige til dig. Ja. Så prøv lige at se med her. Hej Emma. Vi er sindssygt stolte af dig, og vi er glade for, at du er nået hertil, hvor der også er andre, der har fået øjnene op for dig. Og jeg håber, du nyder dit øjeblik og din tid nu, som er fuldt fortjent med alt det, du har knoklet igennem årene. Nå. Ja. Hvad gør sådan en hilsen ved dig? Det betyder meget, og det er jo ikke ligefrem, fordi mig og min søster, vi sidder og roser hinanden til skyerne, når vi er sammen. Det er jo bare mest at have det sjovt. Så det betyder meget, at hun siger de ting, som hun gør. Jeg ved, at hun er stolt af mig, og mega stolt af hende også. Og jeg er så glad for at have hende i alt det her. Ja. Nå Emma, hvornår oplevede du første gang, at der var den her interesse for FC København umiddelbart? Altså, jeg har jo i lang tid også, da jeg var... lille ting, at det vil være meget fedt at spille for FC København. Nu er det ikke noget, det er først kommet her nu, men det interesserede mig, da jeg hørte, at Damsø ligesom, at de købte Damsø. Og derfor så tænkte jeg egentlig, at det gik lidt i min overvejelse, da jeg var stoppet, om det måske var der, hvor jeg skulle prøve at begynde igen. Så det gik jo, det var i min overvejelse, vil jeg sige. Ja. Men hvad tænkte du om hele det her, kan man kalde projekt og dig og FC København og alt det her, sådan, hvad var dine tanker omkring det her med at skulle ind og spille med løven på brystet? Jeg vil sige, det er en pigedrømme, der er gået i opfyldelse, det er det. Jeg var virkelig spændt på, hvordan projektet vil være. Fedt, at FCK og de store klubber ligesom kommer på banen nu. Men jeg tror egentlig ikke, at det var så meget, jeg havde så mange forventninger til det. Det var mest bare at få fodboldglæden tilbage. Og det har jeg jo fået herinde i hvert fald. Ja. Men hvornår synes du, det begynder at blive realistisk, at du kommer ind i den her FCK-trup? Det gør det jo, da vi mødtes første gang til første træning. Der var det ligesom sådan, alle var sådan, okay, spændende, man sagde lidt hinanden anden, men alle var jo sindssygt gode til at tage imod en. Og der gik det ligesom op for en, okay, man kommer ud til en træningsbane fyldt med kameraer og det hele, og det var vildt, det var historisk.
Men hvordan, hvis du skal prøve lige at gå lidt tilbage i tiden, hvordan kommer den første kontakt? Er det dig, der henvender dig og siger, hey, jeg kunne godt tænke mig, eller er det FC København, der ligesom spørger dig, hvad Emma, skal du lige herind og være med? Altså, jeg har jo en gammel træner nede for Køge, som var rigtig gerne vil have mig i gang igen. Han var rigtig øver over, at jeg smed fodboldstøvlerne på hylden. Så han var jo helt klart sådan hjalp mig til at se sådan, okay, nu er det her projekt startet op, så han fik jo snakket med en af kontakterne derinde og var sådan, jamen, jeg har hørt en lille fugl synge om, at Emma, hun godt vil tilbage. Og så tror jeg egentlig, det kom sådan lidt, jeg vil godt dem, de vil også godt til mig ind, og så tror jeg egentlig, det kom derfra. Jeg vil ikke sige, at det var fordi, de kontaktede mig. Jeg tror mest, det også var, at det var mig selv, som der ligesom valgte at tage dig til. Og hvor hurtigt går det så op for dig, at her kan jeg godt være med, og det her det kan godt blive noget, hvor jeg er en del af det her projekt? Jeg tror egentlig ikke, at det... Altså sådan, jo, jeg føler jo til træningen. Altså, jeg har jo lidt erfaring, fordi jeg har spillet på kvindeliga. Men jeg var spændt på niveauet, og det var også det, som jeg snakkede meget med... Jeg har en mentaltræner, som snakkede meget med det om, og var sådan... At det var svært at have de forventninger til, hvad kommer man ind til, fordi man vidste ikke, man kendte ikke til niveauet, man kendte ikke til spillerne. Der var mange ting, men jeg synes egentlig, da jeg kommer der ind for første træning, så er jeg glad efter, at jeg er helt rundt på gulvet, adrenalinen pumper, og jeg glemmer min telefon derinde, og alt muligt. Men det var vildt fedt. Men hvordan foregår det? Fordi jeg tænker, du siger det her med, at du kommer ind, og du finder ud af, var du bange for, at niveauet var måske for højt, eller var det for lavt, eller kunne du se, hvor du måske ville kunne passe ind i alt det her? Jeg tror, det var vigtigt for mig at få ligesom en succesoplevelse, når jeg kom der ind. Det der med ikke at føle sådan, okay, jeg falder helt igennem her. Og det følte jeg ikke, jeg gjorde. Men det var klart, at jeg synes, det var rart, at det var det lavere niveau. Jeg vidste faktisk ikke, hvad man kunne forvente i forhold til, hvad niveauet var i anden division. Nu synes jeg så også, at vi har et bedre hold end til anden division, men ja. Ja, det skal jo til at vise snart. Eller det har I vist, men det skal til at vise det på et højere niveau end nu. Ja. Men hvor hurtigt kommer du ind i hele den her gruppe og bliver en sådan integreret del af fællesskabet og alle de her ting? Altså, jeg tror egentlig, det var mest sådan det der med at få snakket med en masse. Det har jeg ligesom lært tidligere, at det er vigtigt, det der med at sådan vise sig frem, ikke sådan, men bare sådan snakke med folk, spørge ind til folk, fordi nogle gange så kan det også være, at de andre er sådan lidt tilbageholdende. Så jeg synes egentlig, det der med at få snakket med alle, det er også derfor, at gennem relationer, der spiller man også bedre. Hvad var dit, inden alt det her, hvad var dit forhold til FC København inden da? Altså, jeg har jo været inde med min søsters kæreste flere gange og se noget fodbold ind i parken og sådan noget, ikke? Og der var også især nogle spillere, som jeg synes var rigtig gode for FC København. Så det var også noget, jeg sådan så ret meget op til og håbede på, at jeg kunne være en del af på et tidspunkt. Men jeg vidste jo ikke, at det vil blive en realitet, kan man sige. Men hvordan var det sådan, da du kommer til FC København? Fordi jeg tænker, det må have været, nu har du fortalt om nogle af de her klubber, og med al respekt for de klubber, så er det ikke på det niveau, du er nu, heller ikke brandmæssigt og alle de her ting. Var det en stor omvæltning for dig? Altså et, hvad er det sportslige, men også på det personlige plan? Jeg vil sige, at vi har fået mange vilde muligheder herinde, som ikke engang kan ses. Altså sådan, altså nu skal jeg jo ikke gøre mig klog på noget, men altså det brandmæssige, det er FC København jo bare virkelig dygtig til. TV, meget opmærksomhed omkring en, og det synes jeg egentlig, at jeg har været bedre til, end jeg havde regnet med til ligesom at ligesom kunne, hvad kan man sige, sådan, ja, til ligesom at kunne sådan rumme. Og så tage det positivt og være sådan, nu får vi meget opmærksomhed, og så lad os bruge det positivt inde på banen og også uden for banen. Nu udleverer jeg dig lige. Kan du huske første gang, at vi to skulle lave et interview sammen? Ja, det kan jeg godt. Og du siger til mig, nu var det jo mig, der skulle stille spørgsmål, og så siger du til mig, hvad skal jeg egentlig svare? Der er der sket lidt siden, nu sidder vi her. Du har været lidt inde og berøre det, men hvad er egentlig fodboldglæde for dig? Det er at have det sjovt. Have det sjovt, når man spiller, have nogle gode venskaber, kunne grine, selvom det skal være seriøst. Jeg har virkelig lært, at det betyder meget, det der med heller ikke, at man hele tiden skal være bange for at lave fejl. Det er fordi, grunden til at spørge, det er også fordi, jeg tænker, at du nævner selv det her med, at du har en mental coach. Mm. Det er jo ikke, nu bliver jeg lidt på udebane, men det er ikke alle på 17 år, der har en mental coach. Ja. Hvad er det for et stykke arbejde, at du har vurderet, at du skulle bruge sådan en fyr til? Jamen, jeg tror egentlig, det var vigtigt, både, nu tog jeg den snak med min far, var sådan, jeg vil egentlig godt tilbage.
til noget elitefodbold. Og der tror jeg egentlig, det også både var vigtigt for både mig og min far, at jeg ligesom havde et sted, hvor at jeg kunne komme ud med mine ting, og en, der kunne hjælpe mig med, hvordan at jeg vil gøre det bedre mentalt. Fordi jeg altid er mega selvkritisk. Som også gjorde, at jeg stoppede ned i kø, fordi at jeg er selvkritisk. Og til sidst så gik det simpelthen bare, det blev for negativt alt sammen. Og, ja, men det er jo til dels på grund af mig selv, og det synes jeg virkelig, at jeg også har fået sådan hjælp til her af min mentaltræner. Så. Hvordan foregår det? Ringer du til ham, når du har behov, eller har I sådan en fast aftale? Hvordan foregår sådan noget? Altså, lige nu har vi kørt sådan noget, hvor at jeg ringer efter behov, og det har hjulpet vildt meget, fordi hvis det så... Nu kan jeg huske, jeg ringede ind i Sundby-kampen, den sidste kamp der, hvor jeg lige ringede til ham og sagde, jamen, vi skal spille den her kamp, og jeg har næver på, og det er jo ikke fordi, at jeg er bange for holdets præstation, det er bare, nu er det en vigtig kamp. Ja, det spidser til. Ja, ja. Og så er han jo bare virkelig dygtig til ligesom at lige sige, det skal nok gå, nu slapper du lige af, fordi jeg bekymrer mig meget om mange ting, og det ender med, at jeg ikke kan bruge de her bekymringer til noget, kan man sige. Om, tror jeg godt, vi kunne bruge en gang imellem også over på det her herrehold, fordi der er jo ligesom en gang imellem, at de ikke får scoret 93, når det er, den bliver stukket i dybden, så det kunne godt være. Ja. Men det arbejde, han gør, har det hjulpet dig? Fordi jeg har jo kunne se den udvikling, du også bare har været igennem det her efterår. Mm. Er det ligesom meget også en fortjeneste, der er ved alle de her samtaler? Det er det. Det tror jeg, fordi han har været rigtig god til det der med, at jeg bekymrer mig meget, sådan falder jeg igennem, er jeg god nok? Alt det der, som han har hjulpet mig vildt meget. Jeg har for eksempel sådan en bog, jeg skriver ned med bekymringer. Og det er jo det der med fysisk at kunne lægge tingene væk og lægge ens bekymringer væk. Det er jo bare, det er virkelig, det har hjulpet mig meget, og det bruger jeg stadig, hvis der er noget, der lige rammer. Ja, fordi der er også en ting, der bekymrede mig. Mm-hmm. Og det var, vi ser i et interview med dig på FCK-TV, at du siger efter den her Sundby-kamp, hvor det egentlig ellers var gået rigtig godt alt sammen, at jeg har fået fodboldglæden tilbage. Hvordan blev den væk, om jeg så må sige? Man kan sige, at der var mange ting, der gjorde det, og nu, i det interview, det var bare fyldt med følelser. Det må man sige. Ja, og jeg vil sige, at nede i Køge, jeg har været så glad for, at de tog mig ind derinde, fordi det har også været... Men der skete simpelthen så mange, og det lyder jo sådan lidt ironisk, der skete så mange gode ting for mig nede i Køge, jeg opnåede så meget. Men lige pludselig blev tingene for negative. Jeg havde ikke mig selv med. Jeg nåede ikke at sætte mig ned og så lige klappe mig selv på skulderen over de ting, jeg egentlig havde opnået. Og så tror jeg egentlig, det med ligesom en klar kommunikation mellem træner og spillere, mellem hele klubben, det er mega vigtigt. Ja, og så er det jo altså til dels også, fordi jeg er mega selvkritisk og tit har svært ved måske at sige til en træner, ved du hvad, jeg har det lige lidt svært for tiden, fordi jeg synes jo ikke, at de skal stå og trøst mig eller et eller andet. Det har jeg det svært ved, men jeg er ved sådan lige at lære det. Ja. Men Emma, det der sådan, nu sagde jeg, at jeg blev bekymret før, men det, jeg mener med, det er mere, at det er også sådan en meget tidlig alder at miste en fodboldglæde. Hvordan passer du på dig selv i forhold til det nu? Jeg tror, det der med at lytte til sig selv i tide, fordi at det gik jo ud over mit helbred nede i Køge til sidst. Altså, jeg blev mega syg. Altså, sådan, ikke sådan, men jeg var bare syg hele tiden. Altså, der var mange ting, som der ligesom gik galt dernede, fordi jeg ikke lyttede til mig selv, og jeg lyttede heller ikke til min krop om, hvad den sagde til mig. Jeg kunne egentlig godt mærke, jeg havde lidt svært ved de her ting, men jeg vidste ikke, når jeg gik rundt med det for mig selv, hvad jeg egentlig skulle gøre. Og det resulterede jo så i, at jeg stoppede fuldkommen. Og det kan man jo så sige nu, okay, var det en god ting eller en dårlig ting? Men nu har jeg jo ligesom også fået snakket med min mentaltræner om det. Og vi ligesom fået sagt, det er simpelthen godt, at jeg ligesom fik sagt, nu holder vi. Og nu er jeg jo endt her, kan man sige, så det gik jo ikke helt skidt. Så. Er du bange for at falde ned i det hul igen? Nej, fordi det er faktisk noget, jeg også har snakket tit med min far om. Det er ligesom, jeg virkelig, selvom det var til sidst ikke var super sjovt nede i Køge, så er jeg kommet tilbage meget stærkere. Og med en meget stærkere mentalitet til tingene. Så jeg synes ikke, at jeg vil være de oplevelser for uden, fordi man kan også takke Køge for, at jeg ligesom... at jeg kom op på det niveau, og at jeg ligesom har opnået alle de ting, jeg har nået. Så ja. Og du er ikke bange for at altså... Nej, og ellers så tager jeg den sgu med mentalt ren, så må jeg sådan, lige lave noget hokus pokus. Fedt, ja. Så er der lige en session ekstra på hans. Det er så godt. Hvad tror du, det var her i FC København og det miljø, som måske også har hjulpet dig med at genfinde denne her spilleglæde igen? Jeg tror, der er mange ting. Altså, jeg vil sige, jeg synes, at FC København også har været rigtig dygtig til, ligesom, fordi jeg har sagt, at jeg kommer
jeg skal tilbage for noget, jeg har lige, jeg skal tilbage til at se, om det er noget for mig. Jeg synes, de har været gode til at lytte til mig. Jeg synes jo, Kasper han er ekstremt menneskelig. Mega god til også at lytte til en. Jeres træner. Ja, ja, ja. Ja. Ja, jeg synes, han er rigtig dygtig til ligesom at også at tage fat i spillerne. Det er min oplevelse af det. Og så er der jo selvfølgelig også, ja, jeg synes, det har været fedt at være derinde, og jeg synes, det er blevet taklet godt. Den her gruppe i jer er jo sådan for os, der bare ser jer udefra, så er der sådan nogle af de her unge, som dig selv, og så er der nogle af de her, skal vi kalde dem mortyper i hvert fald. Hvordan føler du, at det her omklædningsrum med nogle er forældre, og nogle er altså ikke engang myndige nu og alle de her ting. Hvordan har I fået det til at klikke? Altså, jeg synes ikke, der har været et problem, men det er også, fordi jeg snakker med mange af de ældre spillere. Det har jeg ligesom lært fra Køge, kan man sige, at man også lige bliver nødt til at komme ud over grænsen, og så lige at snakke med de andre. Lige nu, der er det jo også dem, jeg snakker allermest med, det er også nogen, som der er været 9 år ældre end mig. Altså, så jeg synes jo ikke, at det er et problem, faktisk. Så det er blevet en naturlig, kan man sige, hverdag i jeres omklædningsrum, ja. at man er nogle forskellige steder. Ja, det synes jeg. Fair nok. Emma, nu sidder vi jo herinde på Nusas Café i København, og det er jo i sig selv helt vildt, fordi at du kommer langvejs fra. Kan du ikke prøve at tage os igennem sådan en typisk dag for dig, når du skal kombinere skole, træning, og det faktum, at du bor rigtig, rigtig langt væk, Nykøbing Sjælland. Hvad er en typisk Emma-dag? Nu kan vi tage for eksempel en torsdag. Der er jeg til 3, eller der er jeg i skole først fra 8 til 15. Den må du lige ved at glemme. Det er fair nok. Ja. Den skal man lige have med. Yes. Og så tager jeg direkte til træning ind i KB og styrketræner. Så bliver klokken 19 cirka, og så smutter jeg hjem til Nykøbing på sådan en time og 10 minutters tur hjem. Hvad er det mest udfordrende ved sådan en dag? Altså, er det togturen, eller er det, at man ikke har et sted at få tømt hovedet, eller hvordan alle de her ting? Hvad er det mest udfordrende for dig ved sådan en dag? Altså, transporten er lang, men jeg føler virkelig også, altså, jeg er villig til at gøre det, fordi, altså, jeg offrer alting for det her. Men jeg er villig til at gøre det, fordi at jeg synes, jeg får så meget igen. Både og, altså, sådan med oplevelser og med venskaber. Og så er det jo, så sidder jeg jo tit, nu er det jo ikke, nu sidder jeg for eksempel med mine bedsteforældre, altså med mine forældre, og så kan jeg jo sidde og snakke med dem. Det vil jeg jo ikke kunne, hvis jeg kørte selv, for eksempel. Det kommer jeg jo også til, når jeg bliver 18. Men det er jo også en måde, at jeg kan snakke med mine forældre, eller mine bedsteforældre på, og ligesom få snakket med dem også, og se dem i hverdagen. Er der så, fordi du går du på det her gymnasium, som vi lige fornævnte i en parentes om i alt det her fodbold, men er der nogen for din gymnasie, der også sådan interesserer sig for fodbold, eller er du sådan den lidt særlige, unikke i den sammenhæng? Jeg går jo i en fuld pigeklasse. Yes. Og der er ikke sådan rigtig nogen, der interesserer sig for fodbold. Jeg har måske en enkelt, som der også er FCK-fan, som der lige er klar på resultater, men ellers så synes jeg jo faktisk, at pigerne fra min klasse, at de er gode, så de har også været ude inden at se kampe. Og ja, men det er ikke fordi, at der er så mange andre, der dyrker, eller der er ikke nogen andre, der dyrker fodbold i min klasse. Men er det egentlig meget fedt, at der også er et sted, hvor alt det ikke handler om fodbold, og nu både er det middagsmaden og træningen og alle de her ting, at der sådan er et rum, hvor det er ikke fodbold? Ja, altså jeg synes jo egentlig, jeg tror, jeg vil have svært ved, hvis det kun gik op i fodbold. Nu har jeg været på for eksempel nogle landsholdssamlinger. Der er jeg svært ved ligesom det der med, at man har hele dagen til at forberede sig til træning. Man skal spise, man skal... Det synes jeg er svært ved, fordi jeg tænker så meget hele tiden. Og der synes jeg, det er rart, at jeg har min skole ved siden af også. Hvordan de her veninder, som er uden for fodbolden, så hvordan kan de så støtte dig? Fordi de kan jo måske ikke sige, at du skulle have løbet lidt mere ind i en anden bane eller et eller andet stil. Hvordan støtter de dig så? Jeg synes jo, det er hyggeligt, når jeg kommer der om mandagen efter min kamp i weekenden, så er de fleste, de har holdt øje og set det på Instagram og været sådan, du har scoret, og så sidder de der. Og tillykke med, at du har scoret, og de har også fundet ud af, at nogle af dem, jeg er blevet efterårsspiller og sådan noget. Det synes jeg er meget sjovt, så det er meget hyggeligt. Men hvad så? Fordi jeg tænker, hvordan reagerer de da, når de ser dig? Altså, nu er det så ikke så meget på banen, men så står du på Instagram og er på interview og alle de her ting. Hvordan fanden er det? Jeg tror, de synes, det er meget sjovt, også med det Nusa-shoot for eksempel, fordi der er jo rigtig mange fra min klasse, som også elsker det der Nusa. Så det er jo meget sjovt, ikke? Ja. Men
den side, de ser af dig og lærer at kende af dig i skolen, er det den side, der også er på fodboldbanen, eller er du sådan meget forskellig der? Jeg vil ikke sige, at altså, jo, jeg tror måske, der er lidt mere energi, som der skal ud til fodbold. Og der er meget mere sådan noget, hvor jeg er helt rundt på gulvet, hvor jeg nogle gange godt kan sidde lidt i skolen og sidde og slappe lidt af. Ikke? Og sådan noget. Men jeg tror egentlig, de har samme opfattelse af mig, som spilleren også, eller min holdkammerat også har til mig. Ja, for det var sådan mit næste spørgsmål. Det er, hvilke sider viser du dine holdkammerater? Altså, eller er det hele pakken? Altså, jeg vil så sige, jeg synes, der mange, som der siger til mig, og de kan også fornemme på mig, hvis jeg har, altså nu er det ikke så mange gange, at jeg har været ked af det eller sur til træning, det er måske to gange eller sådan noget. Men lige så snart, at jeg er i det der lidt dårlige humør, så er folk sådan, hvad sker der? Fordi jeg plejer altid at snakke, og jeg plejer at ja, grine og smile og sådan noget. Ja. Hvordan er det, Emma, når det er, at man skal sætte det rigtige tøj sammen? Nu sidder vi jo her hos Nusser, men når man skal sætte det rigtige tøj sammen og hygge sig, er det også noget, man inddrager holdkammeraterne i? Og nu skal du passe på, hvad du svarer. Altså, jeg ja. Altså, inddrag tøj, hvordan? Kan vi ikke hellere måske bare høre et lille klip fra to af dine holdkammerater, en Emma, og som hedder Dreves til efternavn, og en Mathilde, som har en lille fortælling om dig og tøj. Ja, ja. Spændende. Åh, gud. Hej Emma, mig og Mathilde, vi har fået æren af at sige et par ord om dig. Det første, vi gerne vil sige, det er, at du er jo holdets fashion-ikon, og du bruger simpelthen så mange penge på tøj, også rigtig mange penge, du faktisk ikke har. Og det kommer blandt andet til udtryk efter vores oprykningsfest. Ja, hvor du havde noget tøj med, men man kunne se, at du panikkede fuldstændig, fordi det passede simpelthen ikke sammen. Det var ikke godt nok. Nej, nej. Så vi vælger simpelthen at tage til Rødovre Center, også to sammen med Emma. En time inden luk. Ja, en time inden lukker, for ligesom, vi skal finde nogle bukser til dig, fordi du kunne ikke have dem på. Så vi blev nødt til at tage videre for, i Rødovre Center for at finde nogle bukser til dig. Det var ikke ligefrem, at vi var de billigste bukser. Men ja. Det bliver man nødt til. Ja. Nå, ja. Altså den første ting, jeg bliver nødt til at sige, det er, jeg er nødt til sådan, nu er du kommet til FC København, man køber ikke tøj rød over, fordi det er på Vestegnen, okay. Så den skal vi lige have, den skal vi lige have, der skal vi ind til København her for nogle ting. Hvad tænker du om det, de siger her? Ej, jeg synes det er fedt. Altså jeg vil også sige, jeg går meget op i tøj, jeg har meget tøj, så ja, jeg tænker da over det, og så var der lige den upsa der til den oprykningsfest, der var det bare, der var vi alle sammen lige lidt i krise, så tror jeg, jeg blev fanget lidt, så købte jeg lige et par bukser. Ja. I hvert fald meget hurtigt til at fortælle, hvad for et klip, de kunne vise her. Ja. Emma, hvordan opretholder du balancen mellem at være seriøs med fodbolden, og så stadig at huske, nu sagde du det der med, at du vil hellere en hjemmeaften end en fest, men stadig også at huske at nyde, at du er ung, og du er 17 år, og du har alle mulige muligheder? Jeg tror ikke, jeg stiller lige så høje krav til mig selv. Og dog, altså jeg stiller stadig høje krav til mig selv, men ikke lige så høje krav. Så jeg tror, at det der med sådan, at man behøver ikke at udelukke sig fuldkommen fra det fællesskab, man har uden for fodbolden. Fordi man behøver ikke at drikke sig i hegnet hver weekend, det er jo slet ikke det. Altså man kan jo sagtens tage din fødselsdag, uden at det skal være druk og det hele. Og det synes jeg egentlig, at jeg prøver at balancere ret godt med også at ligesom huske også at være sammen med dem fra min skole og sådan noget. Altså det, jeg nu kan, ikke? Fordi der er jo ikke så meget tid, men ja. Der skal man sidde i transport. Ja. Ja. Hvis nu du skulle sådan, det er selvfølgelig hårdt at sige til en 17-årig, men hvis du skulle give et råd til andre unge, der også vil satse på sport, men også gerne vil have det her med, at der er lidt plads til livet ved siden af, hvad vil du så sige til dem, som Emma-opskriften, kan man kalde det? Jeg tror, det er det der med ikke at stille så høje krav til sig selv. Og så er det jo også bare det der med, altså sådan, jeg synes jo, de gode venskaber, det gør jo så meget for en, at man har lyst til at tage til træning hver gang. Og det synes jeg jo virkelig, jeg har fået der, end jeg også så mange gode venner i Køge stadig. Så jeg vil sige, det er sådan lidt, den er lidt svær, men jeg vil sige, det der med bare at tage tingene i ens eget tempo også, og så ikke stille så høje krav at være så perfektionistisk med alting. Ja. Bliver du nogensinde presset i sådan en hverdag med alt det, du skal? Det kan jeg godt være, men det er også fordi, jeg er en type, der rigtig godt vil have tingene i system. Så jeg kan godt mærke, sådan, hvis tingene ikke lige fungerer med skolen, så bliver man da sådan, så kan jeg da godt mærke, at jeg er lidt presset. Så jeg vil sige, at der er nogle forskellige ting, som der ligesom kan gøre, at jeg godt kan blive lidt presset. Men jeg synes egentlig, at jeg prøver at tage det sådan dag for dag. Ja, og se, hvad der sker.
Hvordan er du inden kamp, når du møder ind i omklædningsrummet? Jeg er der jo i god tid og så videre. Hvordan er du der? Jeg har jo mine ritualer der om morgenen, jeg lige skal have klaret. Og så tager jeg egentlig ind. Og så er det egentlig bare det der med, at jeg får lov til at sidde den der time i bilen. Og der kan jeg jo sidde sådan lidt og visualisere, hvordan jeg nogle bestemte situationer og ligesom have det seriøse i det. Og så er det egentlig det der med bare at komme ind med fed energi ind i omklædningsrummet og bare være sådan fedt, nu skal vi spille fodbold. Ja. Fed energi, er det det samme som at være sådan en form for dansende holdkammerat? Det kan jeg godt være. Mm-hmm. Det kan jeg godt, ja. Hvis der er god musik, så... Tror du også, at Emma og Mathilde har en lille kommentar omkring det? Nej, det håber jeg ikke. Nej, men jeg bliver nødt til at sige, at det har de. Ja. Så det skal du selvfølgelig også lige have lov at se. Ja. Og en anden ting om dig, Emma, det er, at du er jo en rigtig dansemus. Du giver den gas altid inden kamp til alle vores sange, og den får ikke for lidt. Nej, det gør den godt nok ikke. Nej, det gør den ikke. Så vi glæder os i hvert fald til vores afslutningsfest til at se din moves på floor. Yep. Yeah. Jeg bliver så nødt til at sige, at vi har ikke billeder fra Moves på floor. Nej, jeg skulle lige sige, at det trods alt, det går ikke. Mm. Det var alligevel, den kunne vi ikke være med på her. Emma, når det så kommer til de her sociale medier, hvordan vælger du, hvad du vil dele i forhold til dem? Jeg tror egentlig sådan, jeg er meget... jeg vil sige, lige nu der er jeg åben, så må man se, om det er en god eller dårlig ting. Jeg deler ud af det, jeg laver i min fritid, og hvad jeg hygger mig med. Og det er jo for det meste fodbold, som der bliver lagt op og sådan noget, men ja. Men du er ikke bange nu, hvor at trods alt er flere, der ved, hvem Emma Brandt er end for et halvt år siden, for du har taget aktiv stilling, det er måske mere det, jeg tænker til, om hvis du for eksempel er med nogle klassekammerater på fastfood-restaurant, et eller andet i den stil, er det så ikke lige det, du smider op, eller har du slet ikke gjort dig nogle tanker omkring det rigtigt? Jeg har selvfølgelig gjort mig nogle tanker, men jeg synes heller ikke, at det er fordi, at det er sådan noget, man ser af mig. Det er ikke det, jeg bruger så meget tid på. Jo, jeg kan godt være sammen med nogle veninder og sådan noget, og de skal til fest, og jeg er også en del af det, men det er jo ikke fordi, at jeg lige, at man har videoer af mig, der bare er helt væk. Der plejer jeg at være meget sådan stille og roligt. Den lader vi dig få på den måde. Men er der noget af dig selv, du tænker, du er meget bevidst om nu, at du vil holde privat også? Jeg vil sige, jeg har jo en kæreste, og det vil jeg godt holde privat. Folk får lov til at se, sådan, hvem det er og sådan noget, men det er jo noget, jeg helst godt vil holde privat, sådan med de ting, eller med familiefronten, eller hvad der nu er. Det er ligesom mit, og så er det mig, der vælger, hvem der sådan ligesom ved, hvad det er, ja. Har I egentlig som spiller, fordi jeg tænker, at nu er vi selv inde på, at jeg drillede dig lidt med det der interview, hvor du sagde, hvad skal jeg svare? Har I fået nogen vejledning fra klubben om, hvordan I bruger sociale medier, og hvordan I måske gør tingene hensigtsmæssigt? Nej, vi har jo selvfølgelig fået lidt, ikke? Jeg tror også, at de har forventning om, at vi selvfølgelig godt ved, hvad der skal lægges op, og hvad der ikke skal lægges op. Og vi har jo også snakket om det der med, altså sådan, jeg synes jo egentlig, de er gode til ligesom at beskytte en og være sådan, jamen ved du hvad, vi skal nok hjælpe til, hvis det brænder på. Det synes jeg ikke, det er gjort, så. Men ja, vi har fået lidt, ikke noget voldsomt, men vi har fået noget vejledning, ja. Nu er I jo som indtil videre på det her hold nærmest kun modtaget en lang kærlighedsstorm for alle mulige mennesker, der ikke er kommet dertil endnu. Jeg tænker også lidt, nu har du talt lidt om den her mentale træner og sådan noget, hvordan passer du på dig selv mentalt, når der er sådan en dag, hvor tingene måske ikke helt fungerer for dig? Jeg tror, jeg er blevet bedre til at tage det dag for dag. Og ligesom være sådan, i dag var lidt en lortedag, men så er der en dag igen i morgen. Og det med ikke at være så kritisk, sådan så selvkritisk, men også bare, hvis man laver en fejl til træning, så er det jo bare det. Altså, så er det videre derfra. Har du nogle særlige ting, du gør, fordi du har fået helt vildt meget ros det her efterår. Jeg tror endda, at vi kom til at give den lidt for meget gas i den sidste podcast også. Men du har fået meget ros, du har fået meget anerkendelse, du er blevet årets det ene og det andet og det tredje. Er der noget, du gør for ligesom at bevare det her fokus, og måske også stadig lige holde benene på jorden? Altså, da jeg var 17, havde jeg haft hovedet langt op et vist sted på mig selv, hvis det var mig. Hvad gør du?
jeg tror stadig sådan, jeg er meget selvkritisk, og så tror jeg egentlig ikke, altså sådan, jeg kan godt se, at jeg får ros og sådan noget selvfølgelig, men jeg tror ikke, at sådan, det ligesom er gået op for mig, at der er så mange, som synes, at jeg har det talent, jeg så har. Det er sådan lidt, ja, det er sådan, det er fedt. Altså, jeg er virkelig glad for det, og det er jo også noget, jeg skal huske på, når det så bliver lidt i de sådan, svære perioder, at man så har det at kigge tilbage på, og stadig vide, at man har ligesom, man er ligesom noget værd. Ja. Ja, det kan vi jo ikke tage fra dig i hvert fald, det du har klaret nu. Hvad betyder det egentlig for dig, Emma, at kunne være sådan et forbillede for andre, de her unge piger, der drømmer om fodbold? Nu sagde du selv, du ville egentlig godt have spillet i Gåsøen i FC København, da du var nærmest 5 år. Ja. Hvad betyder det for dig at kunne være sådan et forbillede nu? De står for autografer, selfies og så videre. Jeg håber bare, at de ser mig som en spiller, som der er glad, når jeg spiller fodbold, og som har det sjovt med at spille fodbold. Og at de så også har muligheden for at kunne drømme om sådan noget som at spille for FC København, det er jo så fedt. Jeg synes, det er mega vigtigt at være et forbillede og vise, at man skal have det sjovt, når man spiller fodbold, og og hårdt arbejde kan betale sig. Er du opmærksom på det, når der står alle de her piger, drenge og så videre, og vil have en autograf eller et billede i forhold til at være noget for andre? Jeg synes, det er svært. Jeg synes, det er lidt svært at få... Altså, det var noget, jeg snakkede med... Jeg kan huske, det var Skovbo, jeg snakkede med dem, og var sådan... Det forstår jeg ikke, hvorfor de vil have en autograf med mig og sådan noget. Men så var Skovbo bare, du skal bare uden det. men der kunne jeg godt mærke, der var jeg lige sådan... Hvorfor vil de have en autograf af mig? Det synes jeg var lidt sjovt. Men, er det blevet hverdag endnu? Jeg vil sige, man er blevet lidt mere vant til det, men jeg tror aldrig rigtigt, sådan man lige kommer så over, at der er nogen, der godt vil have en autograf af en. Jeg synes, det er mega sødt, og jeg håber virkelig, at det giver noget inspiration til små piger om, at man bare skal give den gas. Har du selv haft nogen forbilleder? Det behøver ikke at være kendte mennesker, men har du haft nogen, du sådan har set op til igennem barndom og tidlig ungdom, sådan umiddelbart? Altså, jeg vil sige, jeg har jo haft nogen i Køge, som jeg synes har gjort det sindssygt godt. Som der ligesom også har hjulpet mig til sådan, og sådan ligesom finde ud af, hvor jeg skal være henne, og hvad der er vigtigt. Nu er der for eksempel en, der hedder Madeline Pocorni, som var rigtig dygtig dernede, men hun kom altid glad til træning, og det var jeg vildt inspireret over, hvordan hun altid kunne komme med godt humør, og altid sådan vise så meget overskud, og det håber jeg, at jeg også kan vise til både holdspillere og til andre. Det er jo ikke altid, det kan være der, men så meget som muligt. Hvordan har det påvirket dit syn, kan man sige, på fremtiden, at du er kommet så langt så tidligt? Du sidder her, du er trods alt kun 17 år, og kørekortet er ikke i hus og alle de her ting. Hvordan har det påvirket det her syn på fremtiden for dig, at du er kommet så langt allerede? Jeg synes jo, det er gået ekstremt hurtigt, fordi jeg startede først med at spille elitefodbold, da jeg var 14 i Køge. Og så har der været et stop midt imellem, så at det går så hurtigt. Jeg skal også ligesom lære af de fejl, som jeg lavede i Køge med, ikke ligesom at lige nyde det og stoppe op og kunne sige, ved du hvad, det var fandme fedt det der. Men altså det er klart, der er nogle ambitioner, det kommer der. Men jeg tror egentlig, jeg tager det meget dag for dag. Er der også noget pres efterhånden, når man får al den her anerkendelse og ros, og kun er 17 år og alle de her ting? Er der også en eller anden form for pres, nogle forventninger, eller er det dig selv, der er den værste her? Jeg vil nok sige, det er nok mig selv, der er den værste, men jeg synes, jeg er blevet meget bedre til at takle det pres. Og det var også meget vigtigt for FCK at sige til mig, at inden jeg startede derinde, at det kommer til at være et pres, der er ligesom et mål om, nu skal vi bare op, og det skal være... Men det er ikke det pres, som jeg synes er slemt. Det er mit eget pres, det med hele tiden at udvikle mig. Og jeg synes ikke, jeg har ikke taget det på en dårlig måde, det her inde i FCK. Det er ikke endnu i hvert fald. Der har ikke været noget. Så. Du er 17 år, som vi har talt om. Du vil sådan selv at finde ud af, hvem fanden er du som menneske. Nogle af os har ikke fundet ud af det endnu, så det skal du ikke være bekymret over, der er ingen stress. Hvordan påvirker alt det her fodbold, FC København, opmærksomhed, tanker, når man egentlig måske bare er i en eller anden verden, hvor man sådan selv prøver at finde ud af, hvem man er? Jeg tror bare, jeg er sådan lidt i en boble, og så tror jeg også, jeg er blevet meget, sådan, jeg er meget selvbevidst efter det, der skete i Køge. At jeg har fået de sådan mentale... Man kan ikke sige, men det mentale knæk, jeg fik, har også gjort, at jeg har lært mig selv meget bedre at kende, og mine grænser meget bedre at kende. Jeg ved ligesom, hvad jeg vil finde mig i, hvad jeg ikke vil finde mig i. Men stadig at vise det der med, at man bare er glad for at spille fodbold. Så.
Der er en, der synes, at du er super, super sej til at klare det hele. Vil du se, hvem det er? Ja, det vil jeg da gerne. Vil du gerne? Hej Emma. Kom her. Jeg har jo fået ære at sige det søde over dig, og der er jo rigtig mange ting og gode ting at sige. Allerførst vil jeg starte med, at det er fedt, hvordan du bare fortsætter ind på banen med at klø på og klø på. De lange bolde, jeg spiller til dig, du løber, og du bliver ved. Om du så har løbet 30 gange, du bliver ved og ved og ved. Derudover så er du bare perfektionist til fingerspidserne i alt, hvad du gør inde på banen. Du er både din hårdeste sådan egen dommer over for dig selv, men det gør også bare, at du har rykket dig så sindssygt meget i løbet af de her 3 måneder, vi har været i gang. Og jeg kendte dig jo egentlig ikke inden, og du har virkelig imponeret mig helt vildt. Og du skal bare fortsætte med at klø på med det flotte arbejde, du er i gang med. Nå, det var fedt. Tænker du om de ting? Fordi jeg tænker, hun siger nogle af de ting, du selv har været lidt inde på. Ja, det må man sige. Altså, hun kan godt se, at jeg er perfektionist. Det synes jeg er meget sjovt, at hun godt kan se. Men jeg håber også, jeg er blevet meget bedre til for eksempel, nu har jeg haft nogle store afbrændere i den her sæson, og det er da noget, jeg har været irriteret over. Intet slår den i allerede. Nej, nå, det gør det. Ej, fair nok. Men jeg vil så sige, at jeg er begyndt på at bruge det til noget andet. Jeg tænker på en meget anderledes måde nu. Jeg tænker på, okay, nu har jeg haft chancen, så skal den nok komme igen. Og det gør ligesom også, at man bare bliver ved med at arbejde hårdt for de ting, som der ligesom er, ja, som der kommer i kampen, selvom man måske er løber helt tør for energi. Så lige det sidste, det kan bare gøre meget. Men hvad tænker du? Fordi selvkritisk og perfektionistisk, det har du selv, tror jeg, brugt 3-4 gange i det her interview indtil videre. Og du har og du hører det også her. Hvad er det, hvis du kan give nogle konkrete eksempler for dig og for hverdagen, for dagligdagen, hvor du ikke er helt tilfreds med tingens tilstand? Altså, jeg er jo meget sådan noget. Altså, sådan, hvis tingene ikke altså derhjemme på værelse, hvis det ikke ligger på en bestemt plads, hvis mine noter ikke står på en bestemt måde, hvis min altså hvis den ikke lige bliver sparket ordentligt ind, der kan være så mange ting, sådan hvor jeg siger, det er ikke godt nok, men på en eller anden måde så er det bare sådan der. Og så tror jeg også, jeg ved jo godt, at det er alt for voldsomt, alt det der kører op i hovedet, men jeg bliver bedre til at takle det. Har det ædt for meget af dig, kan man sige? Har det været inde at spise for meget af dig, at alting skulle være så ordentligt? Det har det gjort tidligere, og det var også derfor, at det stoppede så brat. Det var også fordi, at jeg kørte tingene op til noget, det måske ikke var udefra. Men det med ligesom at have så mange ting, som jeg godt vil have, skulle være i orden, at det så ikke var det. At have det op i baghovedet, og have så mange andre ting op i baghovedet, det var bare ikke godt. Her til sidst, så er der et spørgsmål, som jeg ved, at der er rigtig mange fans, der gerne vil have svar på til her. For vi er med brand at se i den hvide trøje med løven på brystet, repræsenterer FC København i kvindeligaen? Det vil jeg meget gerne. Det håber jeg. Det håber jeg virkelig. Det er en kæmpe milepæl, ligesom det er at spille ind i parken på et tidspunkt. Det er da vildt fedt. Jeg tager det, som det kommer. Jeg er mega glad der, hvor jeg er. Og det er også der, jeg ved, at jeg udvikler mig allerbedst. Så det er da, det er planen i hvert fald. Hvornår skal vi se den plan? Er det sommeren 26, eller er det for stort et pres at lægge på holdet? Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg synes, hvorfor ikke bare gøre det så hurtigt som muligt? Det ved jeg godt, det er et pres, men jeg synes helt klart, at vi har en helt klar plan, og den skal bare, vi skal bare arbejde hårdt, fordi så ved jeg også, at med hårdt arbejde, og ja, så kommer man også langt. Emma, tusind tak for din tid. Tak, fordi vi måtte få et indblik i dit liv og give alle FCK-fansene derude muligheden for at lære dig at kende. Gå nu ud og giv den gas og vis alle sammen, hvor fucking god du er. Vi er i hvert fald med til at bakke dig op, både når det går godt og også når det går dårligt. Tak. Tak.